Hvad skal vi se? Vi skal ned, og så skal vi se volleyball. Er det ikke volleyball? Jo, det er volleyball. Fordi at Sofie, hun spiller. Det var en din idé, August, at vi skulle se volleyball. Nej, det var faktisk deres idé. Lige der. Jeg har faktisk ikke rigtig overvejet at gøre noget. Jeg troede, det var lidt fair. Okay. Jamen, jeg troede, det var sjovt, vi sagde det. Nej, jeg mente faktisk. Jeg troede, de var lige så dårlige, som jeg var. Hun er meget aktiv. Og hun er meget sjældent. Hold min telefon. Jo. Jeg har en telefon. Hvor kan man sælge den for? Giv lige Google det. På hendes telefon? Okay. Jeg er meget aktiv, det er sådan, jeg har lavet. Okay. Det er ikke Michael kan ikke lide at have mig på holdet. Jeg er dårlig. Okay. Michael, er det for noget? Ved jeg ikke. Der kommer masser af mennesker. Det er holdet. Holdet med hat på. Morgenstænd? Eller er det bare... Vi har lige set, at det er betræer, der slikker på alt. Gæsten. Michael bestemmer, hvornår folk kommer ind. Jeg har smadret min arm totalt. Vi har lige set derude på Siners kamera. Hej kamera. Hvad gør du i dag, hvis du ikke vinder kampen? Vinder jeg kampen, så det bliver... Jeg bliver ikke ked af det. Prøv igen. Men vi kan ikke bruge noget af det her shit godt. Okay, hvis jeg bliver ked af det, så er det fordi, at jeg har slået min arm. Har du en svær arm? Lige nu, ja. Sofie har en svær arm. Jeg tror, det kan skyldes. Du er ikke særlig god interviewer. Du var jo bare dårlig til det. Nå, så ved jeg ikke. Det er brækket. Jeg var ikke, du har brækket. Men jeg brækker min arm. Du se. Det er min brækkede arm, det der. Ej, jeg har stadig på den. Du til at elske de der film om sådan et halvt år, når vi ser dem igen. Hvad så? Vi skal en joke. Nej, hvad har vi gjort i gang i? I morgen tager vi til Østrig. Yay! Bustur i 16 timer! Vi skal desværre se bus med hende der. Og ham der. Vi kommer til at se Jeg kommer ikke til at sidde på skuden, jeg. Nå, nej. Undskyld. Er du ikke med? Det var hun ikke. Nå! Du har lidt kærlighed. Vi skyper. Vi skyper? Det kan vi. Jeg tror ikke, der er Skyper, når vi ikke har noget internet. Vi bare ringe til hinanden. Jeg tror ikke, der er så godt wifi i bussen. Vi sidder og lynger til dig sådan igennem bussen. Ja. Det kan vi Vi griner om det slik. Ej, hvis vi holder køen, kommer til at holde køen, så skal vi vente til køen, der kører bil. Bør vi, hvad det hedder, det der chaufføren om at dytte helt vildt. Vi laver morsekoder med dyt. Så er den ene bus, der bruger sammen. Er det ikke jo? Nej, det er morsekode. Ja, det er Streg. Det lyder som om mosekode kan være meget, jo. Ja, mosekode. SOS. Det er den her Er det ikke 2 lange og 1 kort? Nej, det er 3. Det er 3 kort. Jeg kommer den her. Okay, hvad gør du? Bare putte mig lidt. Jeg sidder ikke foran med. Er du flad på? Hold med sejren. Den blev 2-1 Til hvem? til os. Var du med? Det er nok derfor, vi ikke tabte. På en skala fra 1 til sur, hvor sur er du på Per eller Michael? Jeg er ikke sur. Jeg synes, altså, jeg vil gerne have været med. Det kunne være sjovt. Hvad sagde du? Sofie vil bare være med. Man må ikke joke om. Du kan være med i fællesskabet. Jeg vil også være med i fællesskabet. Du må også godt være med i fællesskabet. Det er også godt. Du må også godt være med. Jeg vil gå hen og give Michael en skideball, for ikke at lade mig. Ikke. Jeg er gamerpres. Nej. Ja, kan vi ikke gå udenfor og lave en blog, hvor vi fortæller om, hvad i dag er og sådan ting? Jo. Jo, og så kan vi optage hinanden. Det er fantastisk. Kom så. Lad os finde et eller andet quiet. Lad os finde et quiet sted. Var du med at være den bedste spiller på holdet? Rigtig godt. Det var rigtig fantastisk. Alle gjorde en god gerne. De der fodfæstninger, de var gode. Holdet spillede gode. Godt. Må jeg få en autograf? Ja. Har han i panden? Ja. Jeg vasker aldrig min pande igen. Det er jo lige sidst, når det er mest. Michael, hvad har du med det? Jeg har det helt vildt godt. Ja. Er du konkurrencemenneske? Jeg skal også spille. Jeg var ikke med! Nej, jeg skulle ikke sige godt spillet med.